Hej. Jeg så dig slet ikke. Jeg skal til at læse en historie. Vil du være med? Det handler om fire superhelte. De skal ud på en mission om at blive verdens bedste pædagog. Accept! Respekt! Forståelse! Tolerance! Detektivhunden Tolerance snuser efter statshemmeligheder. Efterfulgt af børnesuperheltene Respekt, Accept og Forståelse. Detektivhunden Tolerance bruger sin lugtesans til at snuse efter spor af statshemmelighederne. Hov! Hvad fanden laver I her i min hule? Vi er på en hemmelig mission, og så slet ikke, hvor vi trådte. Vi vidste ikke, der var en hule her. Hvorfor kommer I her og ødelægger skoven? Vi kan godt forstå, at det var meget forskrækkende og forstyrrende, og at du blev vred. Næste gang vi kommer her, så ser vi os for. Kan vi lave den aftale, at når vi kommer her igen en anden gang, så ser vi os godt for? Vil det være okay for dig? Ja. Det er helt okay. Detektivhunden og børnesuperheltene fortsætter deres søgen efter statshemmelighederne. Se! Der, langt om længe, oppe på toppen af bakken, stod der en kiste, der opslugte detektivhunden og børnesuperheltenes opmærksomhed. Accept låste den op med sine små hænder. De alle fire tog en dyb indånding, mens de i fællesskab læste skriftrullen. Når du læser dette brev, har du været ude på lidt af en rejse. Både ude i verden, men også inde i dig selv. Du har mødt udfordringer, du sjældent har stået over for før, og dem har du ubevidst lært noget af. I dette brev står der nogle af de hemmelige egenskaber, man skal have for at blive den bedste pædagog i verden. Noget af det vigtigste for en pædagog er at have evnen til at skabe gode relationer. For uden disse evner kan man ikke skabe nærvær og give barnet en tryg tilknytning. En anden ting, en pædagog skal være god til, er at anerkende. For at barnet kan få en positiv udvikling, er det vigtigt, at barnet mødes der, hvor det er. Pædagogen skal være aktiv lyttende, da det der er med til at vedligeholde respekt, tillid og forståelse. Ikke mindst, så skal pædagogen sørge for, at alle føler sig inkluderet og har følelsen af at være en del af noget. Når dette så er sagt, så er alt dette ikke noget, man kun lærer ved at læse det i et brev. Det er noget, der skal praktiseres og opleves. Man skal kigge indad og mærke, hvordan vil du blive den bedste pædagog. Så i denne historie lærte heltene, at det at blive verdens bedste pædagog er en livslang proces. De vil derfor blive ved med at lede efter statshemmeligheder og føre dem ud i livet. De lærte også, at det ikke er lige så nemt som det lyder, kræver øvelse, og at øve sig er det bedste man kan gøre. Omgivelser og omstændigheder er vigtigt. Det kan ændre udfaldet. Så selvom at du har intentionen og kræfterne, bliver det ikke altid, som du drømmer om.